Godmorgen alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Det er dag 2, Hellebjerg, det er mandag. Så ja. Jeg synes klokken er 20 minutter over, og vi skal få noget at spise morgenmad nu. Godmorgen, vi har lige været til anlagt. Jeg nåede ikke at filme inden, fordi at vi fandt ud af, at vi skulle have håndbold først, og så træne. Og jeg har nogle hjemmelige tøj, så jeg har sådan 5-10 minutter til at skifte, så. Men lige nu, der skal vi have håndbold. Vi er slangen en lille lidt i 10, og vi har lige trænet. Og nu skal vi have teori her bagefter, og så skal vi træne igen senere. Så. Det er meget godt. Yes, vi er lige på vej ned, fordi vi skal have frugt, og så skal vi til Tine. Yes, vi har lige haft 2 teoritimer, og nu skal vi ned og have mad. Og vi skal være der om 1 minut, så vi har lidt travlt. Ja, så vi nok lige har set, jeg ved godt, Lensen, den er herre lort. Men vi har lige noget med at spise. Og nu ved vi ikke, hvad vi skal lave. Vi tror det måske, at vi tager ned i byen. Eller så finder vi bare på et eller andet at lave. Tror du, de spiller det der spil med de der underlige mennesker, hvor du skal lyve? Det ved jeg ikke. Fordi det vil jeg faktisk gerne lære, for jeg kan overhovedet ikke finde ud af det. Yes, vi har vores store pause nu. Sådan den der halvanden time. Og vi lige bare til klitter. De andre spiller bytspor lige med, jeg gider bare ikke magter bare til at se. Ligger hun inde på sit eget værelse? Ja. Hej, Krise. Yes, lige nu sidder vi i hallen, og vi har lige fået vores kursustrøjer. De er grønne i år. Ja. Ja, jeg har fået en. Står greve min. Hvorfor? Jeg har large. Hun råber op. Ja, de andre, de er ved at træne, og jeg kigger med, og vi har fået udløbet vores kursustrøjer. Hvor der står. Hvor han er din? Er det den her? Den er. Yes, sir. Nu skal vi lige op på skolen. Og så skal vi til vores fokus. Fællesfag, vi har valgt. Jeg har valgt sådan en af kendt dig selv eller sådan noget. Yes, jeg er lige gået tilbage igen. What is going on? My p-seng lige bare blevet væltet. Alle pigernes senge er væltet. Så det er vongdrollet. Nu. Hallo, det er fucking nederen. P, din seng er gået i stykker. Jeg mener, er gået i stykker. Ja! Hvad fanden sker der? Hallo, det er fucking kort, der har været på spil igen. Det er så meget kort. Yes, jeg vil lige fortælle lidt om, hvad der er sket. Altså, min seng er væltet, men det har jeg nok sagt til jer. Ja, det var please, og så det må jeg stykke, og mine sidder fast. Det er meget ikke det her. Men ja, jeg ved ikke mere, hvor snakket så meget med om, hvad der har lavet i dag. Men altså, det står med det her, det er sådan, det var lidt presset, og ja, yeah. Der skulle jeg ned i foredragssalen. Og så skulle jeg til noget, der hedder, et eller andet med dig selv. Hvor det var sådan noget med, altså om dig selv, og holdninger, og meninger, og din frygt, og din drømme, og din største drøm og din største frygt og sådan nogle ting, som vi snakkede lidt om. Vi var en gruppe på 6, der havde valgt det der som fælles fag, så det var mega hyggeligt. Det var så færdigt med det, så gik vi ned og spise. Jeg er faktisk lige kommet tilbage fra aftensmad, klokken den er 6:30. Kvart over 7 bliver der slået nogle rekorder. Prøvede på det, og jeg tænkte lige, jeg skal i bad, inden jeg skal slå de der rekorder. Så i hvert fald i bad i en aftenunderholdning kl. 21, kl. 9,
Så ja. Jeg siger nu, at klokken 7:55. Og vi er nede i foredragssalen. Jeg synes, at jeg bare får hende en masse t-shirts, fordi jeg gerne vil slå kæres rekord i at have flest t-shirts på. Nu har han 13 på, og jeg tror, jeg har mere end 13 t-shirts med. Så smager han heldigvis på. Og den, vi har fået i dag her og sådan noget, så har jeg da en del. Jeg har lige besluttet med mig selv. Jeg vil ikke prøve at slå kæres rekord i t-shirts, fordi han har haft 20 på nu, og det magter jeg ikke slå. Så... Ja. Yeah. Klokken er lige lidt over 8, og vi vil se nogen spille Wall-E. Eller mit eget trin ud at spille Wall-E, så... Yes. Der er aftenunderholdning om 20 minutter, og jeg har altid, jeg ved ikke, om den fik med det, jeg filmede lige før, mens det ligger, vi har lige spillet lidt Beat Wall-E, og lige nu, så der er aftenunderholdning her om 8 minutter eller sådan noget. Så det skal ned til nu. Så bliver jeg lidt strømt med telefon, fordi der var ikke noget på. Så vil jeg... Ja. Nej. Nå. Godt. Vi har lige spist kage. Den er 5 minutter over 10. Godt, vi skal lave en roomtour nu, vil jeg gerne vise jer sådan, hvordan vores værelse ser ud, så. Yes. Jeg er så heldig, at jeg har værelse 80, det kan jeg ikke se, der står. Og 81. Og hvis man sådan kommer ind her, dårlig kvalitet, jeg ved det. I know. Skal vi fokus? Yes. Herinde, vi har nogle spil. De siger, det er bedellen, fordi der skulle tjekkes nogle ting, der var gået stykker eller sådan noget. Men derovre, der har vi alle mine ting. Sådan der. Og nogle af de andre sådan sager lidt rundt omkring. Og så noget lidt mere her. Og så har vi vores flotte, flotte badeværelse. Ja. Og så har vi den her lange gang med døren ud til de andre værelser, og så har vi sådan 81 her, hvor det er herinde, jeg sover. Lige der, i den ting der, og ligger min computer lige, og nogle chips, og så har jeg noget af mit sportstøj, og noget slik og solvand og sådan noget. Og nogle flere af mine ting, ekstra dyne, P's ting, og der hvor P hun sover, og hendes ting ligger, og inden. Lige et lille spejl, jeg lige filmer resten i. Inden på det andet værelse sover Lund. Det var meningen, at vi skulle være tre om et værelse, men ja. Så det vil bare lige op på den måde. Fuck min hoveden gående. Men nu skal jeg til at gøre mig godnat klar, fordi klokken den er. Det vil være 10 minutter over 10. Jeg ved ikke, jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde en video, hvor at de rummer af mig. Det pludselig kommer de ind af vinduet, og jeg har overhovedet ikke opdaget dem. Så råber de... jorden og seng er lava, og så tænker jeg, jeg sætter mig bare på sengen, og så giver jeg til sengen, jord og seng er lava, og så sætter jeg mig bare op på bordet, og det går fucking, altså det er bare sådan. De går lige på Instagram, de kører på Instagram. Yes, jeg skal til at sove nu. I kan svare på den video, hvor jeg ikke rigtig fatter, hvad det er, Michelle nu siger til mig, hvor Melanie så kommer. Det er så fucking sjovt. Jeg har lige selv set videoen, men jeg kan ikke downloade den ned, fordi det er sådan en halv livestream på Instagram. Og den bliver fjernet i morgen, så I kan desværre ikke noget se den. Så ja. Men jeg skal egentlig bare lige til at i seng nu. Og til aftenunderholdning så også noget med, at de stræder personer ud med sådan en rød læbestift. Og min roomie er en af de personer, der skal stræde ud med rød læbestift. Det er pisse fedt. Så jeg håber bare ikke, der skal et eller andet på vores ærelse, et eller andet eller sådan noget. Det var Andreas Nyrup, der blev strædet ud i dag. Og nu er vi egentlig bare til seng, fordi jeg er voldt og træt, og klokken den er 10 minutter i 12. Hvad fanden har jeg ikke? Jeg skal se en sove. Nej, 10 minutter i 11.
eller sådan noget. Men ja, jeg håber rigtig, rigtig, rigtig meget, I har nyt. Og følg med i dag. Giv den her video et like. Tryk subscribe ned under. Og skriv en kommentar. Og så håber jeg selvfølgelig rigtig meget, at vi ses igen i min næste video. Hej hej. Godnat.